Kunne du godt tænke dig at købe en anderledes julegave til din partner i år, eller måske en gave, som I kan være fælles om? Så lyt med her. Fordi jeg tilbyder de her kærlighedskort, der er 52. Det vil sige, at tanken med dem er, at I trækker et kort sammen hver uge i et helt år. De opgaver og øvelser, der står på kortet, det vil simpelthen være med til at øge jeres fokus på hinanden og på jeres parforhold. Svarene vil jo være unikke, fordi at jeres svar vil jo passe til jer, og derfor bliver kortene enormt personlige. Når I udfører dem her, så vil I også opleve, at I vil komme til at følge jer tættere forbundet. I vil få nogle oplevelser, som I normalt ikke ville have fået. Måske I vil tale om nogle ting, som I heller ikke ville have talt om. I vil faktisk bare invitere hinanden til at have et fedt år og et sjovt år fyldt med kærlighed.